Hej alle sammen og velkommen til den her video. Mit navn er Lars Brandt og velkommen til den her kanal. Inden jeg lige starter den her video, så er den faktisk sponsoreret af Liafi Studio. Hvis I gerne vil tjekke deres hjemmeside ud, så vil der være lige et link nede i beskrivelsen, men vi kan se, hvordan det ser ud lige herover. Liafi Studio er en hjemmeside, som sælger brugt og nyt high-end slash streetwear, tøj og sko og accessories. Som I kan se herover, det er en trusted seller, hvis man kan sige det sådan, hvis I ikke gider at købe et eller andet sketchy over Facebook. Ja, I kan kontakte mig alt, hvad det er, I vil, men ja, deres hjemmeside vil være et link lige nede i beskrivelsen. Men ja, den her video, den har jeg faktisk prøvet at filme nogle par gange nu. Men i den her video, der skal jeg simpelthen vise hele mit værelse rundt. Eller den første video, som jeg lavede, det var, hvor det var vist min nye tøjkollektion. Fordi at jeg har opgraderet min tøjkollektion lidt siden, hen før. Men jeg prøvede at forklare det så godt, som om at jeg ikke ville flashe, men som om at jeg gerne ville bare opdatere på, hvad det var, jeg havde fået. Men ja, så har jeg faktisk flyttet ned i kælderen, der hvor jeg har filmet nogle af mine videoer, min Yeezy video, Supreme X Come Down Sun videoen, det var hernede i den her kælder, men der har jeg simpelthen rykket ned og fået et kæmpe værelse, fordi at mit værelse, det var sådan noget rimelig småt ovenpå, og det kunne jeg ikke rigtig. Jeg ville gerne have en større seng og sådan noget, så ja, jeg flyttede ned i min kælder, og jeg har sikkert også set mit lille værelse, hvis I har set nogle af mine gamle videoer. Men ja, jeg synes ellers bare, at vi skal i gang med den her video, hvor det er, at jeg viser lidt mit værelse rundt, mest tøj. Så ja, vi starter bare med det her bag mig, det stod faktisk præcis på samme måde, op på mit værelse, næsten på samme måde. Det første, jeg har her, det er min babe-pose. Nede i der er bare sådan nogle babe-poser. Og en kvittering hedder det. Så ja, det var i hvert fald den første. Det er bare en babe-pose, som jeg har siden her. Og ved siden af, der har jeg min 750 Yeezy box siden af. Og min Yeezy 750 nedenunder. Så har jeg noget crib. Så har jeg fået de her to. Der er lys. Yes. Så har jeg min Supreme Mophi Powerbank liggende. Det er lidt trist, fordi at den er faktisk smadret. Det ved jeg ikke, om den gider at fokusere på. Ej, det gider den ikke, men den er i hvert fald smadret herude i enden, i den ene ende, og det fik jeg den som. Så ja, det var lidt nederen. Men ja, den står i hvert fald godt der, og så er den også skidegod til at holde strøm. Ved siden af, der har jeg noget, som jeg ikke har vist. Det er min Supreme Sibbo Lighter. Jeg har faktisk brugt den lidt. Jeg laver bare tricks og sådan noget med den. Men ja, jeg vil sige, jeg betalte 500 eller 600 kroner for den her. Og jeg kan allerede sige, at det var så dumt af mig. Jeg troede, det ville være sådan noget virkelig god kvalitet, sådan noget, som de allerede har lavet sådan nogle guld. Hvis jeg har set, at de har lavet en guld Sibbo Lighter og sådan noget, så ved jeg godt, hvad det er, jeg mener. Og til sidst der har jeg min MacBook Pro Touch, som jeg redigerer alle mine videoer på. Den er virkelig lækker, jeg bruger den også til skole. Så ja, den er virkelig lækker. Alle de her ting, det er sådan min hype-ting. Det er sådan det, som jeg viser frem, hvis man kan sige det på den måde. Ja, det ser måske nok lidt rodet ud, men ja, lad os ellers bare gå videre til den næste ting. Så de næste ting, jeg vil vise frem, det er mit tøj. Det går lige over til nu. Okay, så lige nu, der står jeg faktisk over ved mit tøj. Det hænger på den her knalle her, og jeg vil gå igennem alle mine pieces. Det første ting er, det er den her Supreme S-logo. Det var faktisk sidste uge. Hvis det er, jeg uploader den her i dag eller i morgen, så er det sidste uge Supreme Drop, hvor det var, jeg koppede den her. Folk de siger, det er Gucci colorway, og det har jeg faktisk lige lagt mærke til nu. Det var ikke derfor, jeg købte den. Så det første piece, jeg har her, det er min babe shark hoodie i blå. Den er virkelig lækker. Nu siger jeg god kvalitet. Men ja, den er virkelig lækker. Og så er den også ret speciel. Jeg har aldrig haft sådan noget virkelig knaldfarvet noget. Jeg vil også sige, at det er lidt ærgerligt, at jeg allerede ikke kan passe den særlig meget mere. Det er en medium, og det er en japansk størrelse, og den er lidt mindre end den her for eksempel. Det er amerikansk størrelse, og den er medium. Og den er sådan lidt passer mig, men den er lidt oversized. Men jeg kan godt lide sådan nogle looks, i hvert fald til hættetrøje. Så ja, det var det første piece. Det næste jeg har her, det var da jeg var i London i april eller maj, tror jeg det var. Det er min Supreme Polo Shark, Babe Shark, tror jeg den hedder. Jeg tjekkede på Google, og der stod, at der var en Babe Store i nærheden, og så var jeg skuffet, fordi der ikke var nogen Babe Store, men der var også nogen, der resellede dem sådan. De var skide dyre lige der, så jeg købte bare en Polo derinde. Fordi jeg ikke gad til at købe sådan en Shark hoodie, fordi den koster sådan noget 2-3.000, tror jeg det var. Okay, så den næste piece, oh shit. Okay, så det næste piece her, det er simpelthen min Babe Tee, der ikke taler meget over den her. Jeg købte den i Bangkok. Jeg elsker det der med, at den er streget over på sådan noget. Hvad for en sprog er det egentlig? Det er også medium. Den passer mig, men jeg kan godt lide at have en langærmet indenunder, fordi jeg synes, den strider meget her. Jeg kan godt lide, når den er lidt stor her, men den skal ikke
den vej. Den er jeg også virkelig glad for, og den bruger jeg også, når det er varmt. Min næste piece, det kender jeg godt, hvis det er, jeg har fulgt min, hvis det er, jeg følger min Instagram eller min Facebook, tror jeg det er. Min Communication Bogo, det er også en medium. Jeg var lidt skeptisk, om den var real til at starte med, men jeg legit tjekkede, når det hele den var real. Det var fordi, jeg synes den var lidt lille for en small, men så fandt jeg ud af, at det var Supremes gamle størrelser. Så den her, den kan jeg 100% sige, den er legit over alt det andet. Okay, så min næste piece, den er jeg virkelig glad for, det er min, ja, hvad hedder den egentlig? Det er Reverse Supreme Hoodie, kan jeg lige så godt sige, med Classic logo eller Old School logo. Som I kan se her, der står Supreme hen og her, og vrangen den er ligesom vendt ud af, så derfor den er så dejligt blød. Og den er lidt oversized, og den synes jeg er virkelig lækker til mig. Ja, jeg synes i hvert fald bare, den er mega lækker. Okay, så den næste piece, det købte jeg også i London. Det er simpelthen den her Supreme. Jeg ved egentlig ikke, hvad det er, den hedder, men den er bare orange. Hvor der er, der står Supreme henad her. Og så har den ligesom kraven heroppe. Den købte jeg in-store. Også en medium, der er ikke særlig meget at sige om den her. Den er hvid. Langærmet. Næste piece er også en Supreme Navy fra Fall Winter 2017, tror jeg det var. Den er meget basic, det er bare Supreme, der står lige her, og ellers ikke noget med den, det er bare, det var egentlig lidt dumt af mig at købe den. Jeg kunne lige så godt have købt en H&M, der var det samme, men ja, den er også lækker. Okay, så det her, det er en af mine første Supreme pieces, det her, det var fra Fall Winter 2016. Lige da jeg begyndte at godt kunne lide Supreme-mærket, eller lidt. Ja, det var en af de første stykker tøj, jeg fik derfra. Det er sådan en babyblå farve, tror jeg det er, hvor der står Supreme med deres Classic logo, tror jeg det er. Størrelse den her. Den er small. Jeg kan passe den lige nu, men jeg tror ikke, jeg kan passe den særlig meget længere. Men jeg venter i hvert fald indtil, jeg ikke kan passe den her, fordi den her, der er rimelig mange minder fra. Den er købt i New York i deres butik, by the way. Okay, så næste, den er der mange, der siger, der faktisk er fake. Det er min Social Club hoodie. Den har jeg vist også set før, den har haft på i mange videoer. Jeg synes kvaliteten, den er lidt, det er lidt tyndt, hvis du kan sige det sådan. Det er meget tyndt, det her stof. Jeg ved ikke, om det er sådan ved alle hoodies, eller om det kun er den her model. Men det står med gråt frem for hvidt, og jeg var egentlig lidt skuffet til at starte med, da jeg købte den af min ven. Men han sagde, at han havde købt den online, og jeg stoler på ham, og jeg har legit tjekket den, og jeg kan ikke se noget med, hvor det er, den skulle være fake, og jeg har gået meget i detaljer med det, og sendt billeder til folk. Så jeg håber og tror, den er 100% ikke. Det næste piece, det er min konf-trøje. Jeg havde på til konfirmationen. Jeg havde en krave indenunder, men det er bare en Stone Island long sleeve i, hvad hedder sådan noget, sandfarvet, tror jeg det er. Ja, der er ikke så meget om den. Det næste piece her, det er simpelthen min Pallas. Det er ikke det originale Pallas logo, det er bare, hvor der står Pallas her. Så kører den rundt. Den er voldlækker. Den er også dejligt tung at have på. Og den fitter godt til nogle virkelig fede bukser. Nu kan jeg ikke lige sige nogle bukser. Cowboy bukser. Et eksempel, nogle smadre cowboy bukser, et eller andet. Den er virkelig lækker, den her, og dejligt tung. Og den næste piece, okay, så det her piece, det er bare noget, som jeg har købt inde i Salling, tror jeg det er. Det er bare en helt normal hættetrøje fra Woodwood. Jeg elsker Woodwood. Det var noget, jeg gik med før, det var, jeg begyndte at gå med meget streetwear. Jeg vil ikke kalde det hype-tøj, jeg vil kalde det streetwear-tøj. Men ja, den er også virkelig lækker. Og så har jeg også de her to Palace tees. Jeg vil sige, den her, det var den første Palace piece, jeg fik. Jeg kan nærmest passe den nu. Jeg har altid en langærmet udover. Men ellers så tror jeg godt, jeg kan i hvert fald godt passe den her nu. Det kunne jeg ikke til at starte med. Og så har jeg den her, som er lidt anderledes. Det er en mand, der kører i en bil, og så står der noget på tysk nedenunder. Der står vi af fahren, auf der Autobahn. Jeg er ikke særlig god til tysk, så og så står der også et eller andet dag på. Jeg kigger lige, det er lidt cringe, hvis I siger det. Så ja, det var alt mit hype-tøj. Nu kommer jeg til at have det. Så jeg har den her, det var min første, aller første Supreme piece. Det var i London. Det var, jeg ved ikke hvad den hedder, jeg tror den hedder Cloud Hat eller sådan noget med det klassiske Supreme logo. Den synes jeg er virkelig lækker på. Der er mange, der siger, at det klammer med caps, men hvis jeg bare er det rigtige på, så tror jeg godt, at jeg kan rock den her. Jeg kan ikke lide de der caps, jeg kan mere lide sådan nogle her kasketter, hvis man kan sige det sådan. Kan man godt kalde den her for en kasket? Jeg har ingen anelse. Den næste hat, jeg har, den er lidt særlig for mig. Jeg synes ikke, den er særlig pæn. Den er i hvert fald rimelig særlig, og den betyder meget for mig. Den fik jeg gratis af min storebror til min konfirmation. Han havde den her liggende derhjemme ved sig, og han havde aldrig rigtig brugt den. Han troede, det var et andet materiale, og han troede, at det her, det ikke var noget, som der bare er blødt. Når der er måske bliver lidt ældre, så vil jeg gå med den, men ikke lige nu. Hvis jeg får nogle, jeg har tænkt over, at nogle gule Human Races vil passe mega godt til den her. Og så er en eller anden hættetrøje, jeg ved ikke, hvad for en hættetrøje det skal være. Men ja, den her, den betyder i hvert fald virkelig meget for mig, så den rører lige hernede igen. Den her, det var også en af de første Supreme pieces, jeg fik. Det er en hue, hvor der bare står Supreme hele vejen rundt, og den her, den lyser om aftenen om natten, det hedder sådan noget reflective, tror jeg det hedder. Og så kommer vi til mine to tasker. Jeg har den her Supreme taske. Det er fra Spring Summer 2018. Tror jeg godt, I kender. Og så fra Fall Winter 16, der har jeg den her Supreme Duffel Bag. Faktisk en af de første pieces, jeg har købt. Idrætstaske med jer, den er også virkelig lækker. Så har jeg faktisk også én ting mere. Så er også den her bøllehat, som jeg fik af min storebror, fordi at han ikke gik med bøllehat mere. Så når det bliver sommer, så vil jeg helt klart begynde at gå med den her igen. Og det fede er faktisk, at
Du kan også vende på den anden rang, hvor der står så, hvor der så står lidt af Supreme Classic logo. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Så står der Palace på samme måde. Hvis I gerne vil se resten af mit værelse, så kan I lige få et hurtigt kig. Jeg gider ikke lige til at ændre, lys og sådan noget, så jeg får bare lige hurtigt. Hvis jeg er over, der har jeg mit gamer setup, det der, hvor jeg sidder og livestreamer. Min mikrofon. Og Lærfus Studios hjemmeside. Husk at tjekke ned noget link i beskrivelsen. Så har jeg mit monster hernede. Jeg har ikke selv bygget den, fordi det kunne jeg ikke. Så har jeg et gammelt tv, der stod hernede. Den har bare været nogle spil og gamle DVD'er, flere spil, en kasse med Rubik's Cubes, fordi det legede meget med, da jeg var lille, så har jeg lige fået et logo-klistermærke. Den skal faktisk lige hernede i. En anden klistermærker, Hype og normale klistermærker, den ligger bare lidt der nu. Ellers er der ikke særlig meget at sige om mit værelse. Jeg kan ikke lige kigge på mine ting. Men ja, tak fordi I har set med på den her video. Husk lige at smide like og husk at tjekke Lærfus Studios hjemmeside lige ned i beskrivelsen. Men ja, ellers har jeg ikke særlig meget mere at sige. Vi ses en gang i YouTube. Hej hej. My words been my greatest weapon. I know I've been the coast's greatest blessing.